Hej alle sammen og velkommen til GameTest. I denne her uge er foråret over os, og selvfølgelig er der også en masse spil med det. Og til at starte med, der skal vi kigge hos Johannes, for han har nemlig anmeldt Tiny Tina's Wonderlands, og hvis du kan lide Borderlands, så se lige med her. Lad mig være helt ærlig. Jeg er efterhånden temmelig træt af Borderlands. Der er noget ved spillets humor, der virkelig ikke tiltaler mig, og efter seriens første ganske glimrende udspil, synes jeg, at det er gået ned ad bakke, samtidig med, at Gearbox har skruet helt op for den vilde humor. Kombineret med seriens absurde loot-system, hvor man som spiller bliver bombarderet med så meget loot, at hver enkelt våben bliver meningsløst, er jeg ikke ligefrem fan. It said draw your hero, and I'm my own hero. Okay. And Fret, it says your starter sword does murder 1000 damage? My bad, I left off a zero. Tiny Tina's Wonderland fik mig ikke helt omvendt, men dog et stykke på vej i den rigtige retning. Selve spillet kombinerer de klassiske systemer fra Borderlands med fantasy-elementer. Og når jeg fik lov til at spille Wonderlands i fred, så var jeg godt underholdt. Skellyman ambush! Go break some bones, Fate Maker! Hver gang de mange irriterende karakterer sagde irriterende og langt hen ad vejen usjove ting, så blev jeg dog mindet om, at jeg stadig spiller Borderlands. Tiny Tina's Wonderlands fokuserer på en af seriens nok mest irriterende karakterer, Tiny Tina. Spillet præsenterer en alternativ version af Dungeons & Dragons kaldet Bunkers & Badasses. I øvrigt, hvis du grinede af den titel, så vil du nok finde Wonderlands absurd morsomt, ellers så bliver det en lang dag på kontoret. Man træder i rollen som den tredje mandslads kvinde i Tinas kampagne, og man får selv lov til at skabe sin også temmelig irriterende karakter. Herefter kastes man hovedkuls ind i et meta-refleksivt orgie af popkulturelle referencer, uendelige jokes og en række karakterer, der aldrig stopper med at tale. Men man kastes også ind i et ret velfungerende action-RPG, hvor især melee-elementet og spilsystemet er meget veludført. I Wonderlands vælger man mellem en række klasser, der alle i klassisk RPG-stil har en række forskellige evner. Og de forskellige evner er faktisk virkelig sjove. I stedet for granater har man magiske formularer, der varierer meget på tværs af klasser, hvilket til tider får spillet til at føles som en mere utræret version af Destiny. Flere af klasserne har hjælpere, der render rundt og angriber de mange fjender, og grundlæggende så fungerer systemerne faktisk virkelig godt. Loot-systemet er som altid i serien problematisk. Problemet er, at man får alt for meget loot. Det meste af spillet føles som om, man er taget til de events, hvor man skal rense de danske strande for skrald, for man vælter sig i våben og udstyr, der kun alt for sjældent føles vigtige og meningsfulde. Nogle gange får man selvfølgelig et fedt våben, og det er da også temmelig underholdende. Maybe after this quest, I could be the bunker master. I've been working on a campaign. It's got orcs and kissing. Men alt for ofte så føler man sig som en lastbilchauffør, der transporterer varer mellem spillets mange kister og de forskellige maskiner, hvor man kan sælge sit loot. Men når man så finder det fede våben, så er Gearbox altså også fantastiske til at få våbnene til at føles reelt anderledes. Et våben kan radikalt ændre spillestilen, og sådan er det også i Wonderlands. Tiny Tina's Wonderlands er faktisk det mest velfungerende spil i Borderlands-serien ud fra et gameplay-perspektiv. Der er masser af unikke våben, og de mange forskellige klasser giver spilleren gode muligheder for at vælge en spillestil, der føles unik. Og selv en kynisk gammel mand som mig må da også indrømme, at nogle af spillets jokes er ret sjove og til tider også velskrevne. Harrowfast's throne hall lies barren, hella decrepit. The last of the Harrow bloodline sits in her ancient throne, her bones clutching a dusty spellbook as though awaiting a destiny. Desværre så føles spillet lidt for meget som en udvidelse af Borderlands, og ikke det, som spillet tematisk forsøger at være, nemlig et rollespil.
You can cast the frost spell contained within. Wonderlands er nok Gearbox' mest velfungerende shooter, og så længe de mange karakterer kan lade være med at være irriterende, hvilket ikke er så forfærdeligt tit, så er det faktisk også et ret underholdende eventyr. To the tomb crypt. There's gotta be an entrance around here somewhere. Vi skal have noget varietet ind. Et rigtigt, et vaskeægte Nintendo-spil. Tanja har nemlig kigget på Kirby and the Forgotten Land, og den nye titel i den gamle serie ser virkelig, virkelig fed ud. Efter mange farlige eventyr er Kirby endelig hjemme igen på planet Popstar. Det kunne ikke være mere idyllisk, men det var ikke længe. For pludselig åbner himlen sig, og alt bliver suget ind gennem en portal, og vi havner i en anden verden. Velkommen til Kirby and the Forgotten Land. Jeg har aldrig været sådan en kæmpe fan af Kirby. Men det her spil så bare mega fedt ud, og jeg har glædet mig så meget til at spille det. Og se bare, hvor gudesmukt det er. Men smukke, det er mange spil. Er det også godt? Spillet er den mest 3D-agtige Kirby-oplevelse, der længe har været. Og dog, kameraet er næsten helt låst, så fri bevægelighed er der ikke så meget af. Men det er der også en god grund til. For når man begynder at finde de første hemmeligheder, ændrer perspektivet sig pludselig og åbenbarer nye områder. Den glemte verden består af i alt 6 verdener med vidt forskellige temaer og byder på i alt 25 baner. Det lyder umiddelbart ikke af så meget, men banerne er altså forholdsvis lange og fyldt med mange godt gemte secrets, og hvis man vil finde det hele, så kan man sagtens bruge en del tid på bare én bane. Og selvom man så skal spille de samme baner flere gange, så er det faktisk ikke noget problem, da de alle sammen er vidunderligt designet. I hver bane er der 4-5 gemte Waddle Dees, som man skal ride, og udover dem rider man endnu flere, hvis man klarer bestemte opgaver, som for eksempel at finde en hemmelig gang, klarer bestemte passager uden at falde ned, eller besejre bosser ved hjælp af en bestemt forvandling. Og apropos forvandlinger, selvom mange af de egenskaber, som man kan overtage fra fjender, er velkendte, så har man også formået at gøre den del af Kirby-oplevelsen meget mere spændende. Man kan nemlig også være heldig at finde blueprints, som man kan bruge til at opgradere forvandlingerne. Men det er ikke nok i sig selv til at få dem opgraderet, da man først skal klare nogle bonusbaner, hvor man så finder stjerner, som så er dem, man skal bruge til at investere i de nye forvandlinger. Og det rigtig fede kommer først. De gør ikke bare forvandlingerne stærkere, men de får også andre og nye egenskaber, plus at mange af forvandlingerne ikke bare kan forbedres én gang, men flere gange, og mange af dem spilles ret så forskelligt efter opgraderingen. Noget nyt vores lyserøde altæder har tilføjet til sit våbenarsenal er Mouthful Mode, hvor man for eksempel kan køre som bil, være en trappe eller svæve gennem luften, fordi man har slugt en stor bue. Og det giver en rigtig god afveksling til kernegameplayet og er også tit grundlag for nogle særlige udfordringer eller secrets. De Waddle Dees, man redder, samles i en lille by, og der kommer hele tiden nye butikker og små minispil til, jo flere Waddle Dees, man redder. Og selvom det bare er en småting, så giver det altså god variation. Spillet har også en co-op-mode, men den er nok mest for, at man kan spille sammen med sine børn. Spiller nummer 2 bliver hurtigt spundet hen til Kirby, når man er for langt fra hinanden, og når spiller nummer 2 dør, så kan man bare respawne. Spillet er i sig selv ret udfordrende, hvis man går efter at klare alle de mindre challenges, men ellers er det ret begynder- og børnevenligt, da man altid kan gøre livet nemmere for sig selv ved at købe angrebsboosts eller healing items. Spillets nok største ulempe er den samme som i næsten alle de seneste Kirby-spil, nemlig at de samme bosser og minibosser gentager sig lige lovligt mange gange, hvor man bare møder dem i lidt forskellige versioner eller flere af minibosserne på én gang. En anden ting, jeg havde lidt problemer med, var at det nogle gange var uoverskueligt at finde ud af, hvor man egentlig er. For eksempel når der er mange lyserøde flammer eller modstandere på skærmen, og det ret låste kamera hjælper altså heller ikke. Men på nær det punkt, så er styring og gameplay altså bare fremragende, uanset om det er minispil, mouthful mode eller selve banerne.
Historien i spillet udvikler sig faktisk også ret fint, specielt hen omkring finalen. Og ja, der var også et tidspunkt, hvor der trillede en lille tår ned ad kinden. Det kan jeg ikke nægte. Så hvis du kan lide 3D-action-adventure-platformer, hvor man kan udforske, opleve og samle rigtig meget i veldesignede baner, så vil det her være lige noget for dig. Kirby and the Forgotten Land er ikke bare et herligt nuttet, udfordrende og veldesignet spil. Det skruer også på alle de helt rigtige knapper, så det stadig er sjovt helt tæt på finalen at lede efter secrets. Og hvis du spiller det her spil på et tidspunkt, så det du tror er finalen, er ikke slutningen. Så har jeg vist ikke sagt for meget. Ja, der sker en masse ting. Og vi er faktisk ikke helt færdige med Johannes, for han har ikke bare 1, 2 eller 3. Jo, vent. Han har 3 med. Han har 3 anmeldelser med i det her program. Det næste er ikke ligefrem et nyt spil. Det er blevet genlavet masser af gange. GTA 5 har nemlig fået en makeover og er ude på de nyeste konsoller. I den efterhånden veletablerede selskabsleje, hvor mange forskellige platforme kan vi udgive GTA 5 på, er Rockstar nu kommet til den nyeste generation af konsoller. Jeg har efterhånden spillet rigtig mange forskellige udgaver af GTA 5, og fælles for dem alle er, at grundspillet er fantastisk. Men er de grafiske forbedringer virkelig nok til at retfærdiggøre endnu et køb? Jeg har testet GTA 5 på Xbox Series X, og mit umiddelbare svar er tja. I bund og grund så kommer det an på, om du har lyst til at spille GTA 5 igen. GTA 5 er på Series X en rigtig god konsoludgave af spillet, der først og fremmest byder på muligheden for at spille spillet i 60 fps, en kæmpe forbedring i forhold til tidligere konsolversioner. Der er 3 forskellige grafiske settings på Series X, men du skal kun bruge en af dem. Fidelity sikrer, at spillet kører i 4K-opløsning og med ray tracing. Spillet er her pænt, men kører kun i 30 fps, hvilket for mig slet ikke er det værd. Performance Mode kører spillet i 60 fps og opskalerer så til 4K, og slutligt så er Performance RT det stort set samme, men med ray tracing. Just the other milking truck. For mig er der ingen tvivl. Performance RT er klart den bedste mulighed, hvor spillet er visuelt pænt, samtidig med at det kører nogenlunde stabilt. Hey, what's up, boo? Who you calling a nigga? No, no, I'm not calling nobody a nigga. Wait, what the fuck? I mean... N-word. That's not cool, man. GTA 5 er på Series X endnu en god konsoludgave af et fremragende spil. Selvom spillet nu er pænere grafisk, så er det stadigvæk et 10 år gammelt spil, så sæt forventningerne derefter. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him? Get him a hybrid. That's a real man's car. Det er selvfølgelig den bedste konsoludgave, du kan få, så har du endnu ikke oplevet spillet, så er den nye udgivelse et oplagt valg. This is the best part. Watch this when he real or mean, he gonna get all his full money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. Om hvorvidt man lige skal købe GTA 5 for 120. gang, det er et godt spørgsmål, og i og for sig op til dig selv. Mig? Det tror jeg ikke kommer til at ske. Men jeg har selv et spil med. Jeg har nemlig siddet og spillet Infernax på PlayStation 4, selvom jeg har spillet det på min PlayStation 5, men det er det ikke kommet til. Og selvom at jeg var ret hyped omkring til at starte med, så er det ikke ligefrem det indtryk, jeg har bagefter. Rejs til et land forpestet af djævlen selv, og hjælp kirken, befolkningen og alle dem imellem fra ondskaben.
Det virker bekendt, og det er der god grund til. Infernax har efterhånden nogle måneder på sig, og med sine gode anmeldelser har det virkelig skabt røre på indie-scenen. Men lad os prøve at smide den igennem gametestmaskineriet og se, hvad vi siger. Og lad mig da bare starte med en klagesang. For Infernax er virkelig symptomet på, at man ikke længere kan se forskel på en homage og en decideret kopi. For linjerne er blevet sløret med tiden, og vi har tendens til at underminere de gamle klassikere til fordel for nye fortolkninger. Infernax læner sig kraftigt op af Castlevania, med enkelte nik til animeen Berserk, og det virker udadtil som en rimelig god idé. Men det er som om det nærmest perverteret har copy-pastet i stedet for at lade sig inspirere, hvilket får hele oplevelsen til at føles flad og uden meget sjov. Du spiller som en tilbagevendende hertug, der møder sit land indlejret i dæmoners optøjer, og du skal selvfølgelig forsøge at fordrive dem. Hertil er der et forseglet slot, som du skal åbne, men for at åbne porten må du besejre fjenderne på din vej. Hertil er der 5 store bosser, som du finder i spilverdens 5 besatte områder. Det er et mega simpel præmis, og gameplaymæssigt er det faktisk heller ikke helt dårligt. Måden du akkumulerer XP er givende og virker ikke som et grind. Fjenderne kan dog godt virke lidt ensformige, men det er altså også ret tilfredsstillende at se sine opgraderinger rent faktisk have en effekt. Udover det er der også klassiske RPG-elementer, såsom udstyr, skillset og magi, hvor du gradvist igennem sidequests og historien låser op for mere. Ja, jeg ved hvad du tænker. Sidequests. Jeg var også selv lidt overrasket, da jeg troede jeg gik ind til et lineært spil, men Infernax er mere eller mindre open world i den forstand, at der er en central by, hvor i historien har sit udgangspunkt, og ved siden af det en hel verden, hvor hemmeligheder kan findes og arbejde kan fuldføres. Som regel er det bare guld, man får ud af at undgå historien, men i enkelte tilfælde er der et valg og en side, som skal tages. I Infernax er de valg, man skal tage under en konfrontation, hvilket er en rigtig fed feature dækket i fantastisk pixel art. Valgene er dog indskrænket til, at du i sidste ende bare vælger side. Men udfaldet er vidt forskelligt. Men når man så går væk fra de pæne, pixelerede stillbilleder, kommer man tilbage til spillet, og der må jeg ærligt sige, at jeg synes, at Infernax er vanvittigt grimt. Jeg elsker moderne fortolkninger og ældre æstetik, men det er som om, at der ikke er en fortolkning. Det ligner vitterligt et gammelt Nintendo-spil uden spor og nytænkning, hvilket er noget af det mest dovne, jeg har set længe. Det virker uinspirerende og decideret kopieret. Hertil er musikken også som en manisk feberdrøm, som aldrig slutter. Jeg måtte ved flere lejligheder skrue ned eller direkte slukke for lyden. Og det skal lige siges, at man dør mange gange i Infernax, og derfor skal man ofte gå de samme ruter eller backtracke rigtig meget, hvilket gør, at man får den samme musik igen og igen. Infernax er bedst i sin historie og de små overraskelser, man møder på sin vej. Men udover det, så er det faktisk rimelig hult. Jeg tror dog, at hvis du er Castlevania-fan helt ind til benet, så vil du kunne lide det. Men ellers så er det et ret tamt spil. Desværre. En stjerne her, en stjerne der. Det kan være det samme. Vi skal tilbage til Johannes, for han nemlig sidder med Destiny 2's nye DLC, The Witch Queen. Og hvad der lige skete med Destiny, har jeg faktisk ikke rigtig holdt øje med, siden jeg spillede base game. Men det ser ud til, at der er en del, der rykker på sig. Se med. People look to their leaders for answers. But ever since the planets were ripped from our sky,
It seems all I can offer are more questions. And now, with Mars returned... 8 år inde i Destiny-serien, så fortsætter Bungie med at sende udvidelser på gaden. I år er vi endelig nået til The Witch Queen, den længe ventede udvidelse, hvor spillerne endelig får lov til at stå ansigt til ansigt med en af spillets primære antagonister, Savathun. Jeg har spillet Destiny fast siden det første spil udkom tilbage i 2014, og selvom jeg ofte bliver sur på spillet, så er det stadig den spilserie, jeg har brugt flest timer af mit liv på. Jeg glemmer aldrig, da mit hold og jeg gennemførte King's Fall Raided, eller da spillet buggede ud, og min bror ikke fik den flotteste shader i spillet, selvfølgelig Shadowite, noget han stadig er vred over den dag i dag. Jeg glemmer heller aldrig, at Bungie genstartede spillet med udgivelsen af Destiny 2, hvilket med et trylleslag slettede alle Destiny 1-spillernes progression. Siden da har Bungie nærmest gået det til en sport at se præcis hvor meget og hvor ofte man kan pisse sin fanbase af ved at slette elementer af spillet, som fanbasen elsker. Med udgivelsen af Beyond Light sidste år valgte Bungie så at slette en meget stor del af spillets planeter, og det er de samme valgt at gøre igen med udgivelsen af The Witch Queen. Jeg fatter ikke, hvorfor Bungie insisterer på, at spillerne skal opleve mindre af den store verden, og det er mildest talt blevet umuligt for nye spillere at forstå historien, da Bungie simpelthen har slettet de originale 4 kampagner. Here we go. Scorn incoming. Med så mange sære valg, så er det sørme heldigt, at The Witch Queen er den klart bedste kampagne, Bungie nogensinde har lavet. The Witch Queen føles som Destiny, men føles samtidig som en langt mere helstøbt fortælling. Kampagnen har et solidt flow, en række gode og flotte mellemsekvenser, samt frem for alt en serie af virkelig gode og helstøbte missioner. Især er nogle af spillets sidste missioner imponerende, og er klart det tætteste Bungie har været på at trække noget af kompleksiteten fra spillets raids over i singleplayer-oplevelsen. Kort og godt, The Witch Queen er en bundsolid udvidelse, der på formidabel vis sætter retningen for Bungies loot shooter. Indrømmet, jeg er en Destiny lore-nørd. Jeg ved alt om rumorme, engrams, hive-gudernes dagligdag, og hvordan Vex bader. Spoiler, det gør de ikke. De er intergalaktiske, multidimensionelle robotter, og jeg tror ikke rigtigt, de kan tåle vand. Men kampagnens narrativ er også et af de få eksempler på, at Bungie rent faktisk har formået at integrere alt deres fantastiske lore i et egentligt plot. Den originale Destiny 2-kampagne udmærkede sig ved sådan cirka at handle 0% om de interessante ting i Destiny-universet, og selvom Bungie løbende er blevet bedre og nogle gange værre til at fortælle historier i det fantastiske univers, så har det altid været ujævnt. Scorn has been dealt with. Until next time. Good work, Guardian. The Witch Queen binder rigtig fint elementer fra den oprindelige Destiny lore sammen med spillets nuværende plot, og jeg kan bare sige, at det er en helstøbt og meget tilfredsstillende oplevelse. Som altid så er en ny udvidelse til Destiny også en del af seriens andet betalingselement, nemlig sæsoner. Hvor udvidelser kommer cirka en gang om året, så er der cirka 4 betalingssæsoner på et år, der byder på nyt loot og en ny spilmode. Gennem de sidste par år, så har Bungie virkelig fået styr på sæsonkonceptet, og har brugt det til at fortælle nogle interessante og men lidt fragmenterede fortællinger i universet. Jeg vil stadig sige, at man bør købe sæsonerne, hvis man har tænkt sig at dedikere sig til Destiny, men hvis man kun har lyst til at opleve den gode kampagne i The Witch Queen, så er det også en helt valid mulighed. The Witch Queen er den bedste udvidelse, Bungie har lavet til Destiny, og det inkluderer The Taken King fra Destiny 1. Det er store ord, men jeg synes virkelig, at Destiny er på vej i en god retning efter en skuffende udvidelse, nemlig Beyond Light. Destiny er for mig stadig den klart bedste shooter på markedet, og så længe Bungie formår at bygge videre på universet, så synes jeg, at der er masser af værdi at hente i spillet. Tusind tak til alle, der har set med. Mit navn er Victor Marius, og husk at følge os inde på GameTest Danmark på alle sociale medier, YouTube, Facebook, whatever du lige bruger. Vi skal nok være der. Vi ses igen næste gang.